arrangement, vi har i dag, det er noget, der hedder Charity Cruise, som kommer ud af nogle cruise, som er sådan nogle små hyggeture, vi kører med alle de her folk, som har nogle specielle biler og bare et eller andet sted gerne vil have en undskyldning for at lufte dem. Det arrangerede vi sidste år. Vi afviklede 4 sidste år med stor succes. Og så satte vi os ned i administrationen bag Loud & Proud Production, som er dem, der arrangerer det, og snakkede om, hvorfor ikke tage noget af al den her fede energi, og så putte det ind i et eller andet, hvor vi kan gøre noget godt for andre mennesker. Og der opstod konceptet Charity.